He's got up. He's got up, Andrea. Det er fint. Lidt til. Sådan der. Lidt mere. Der. Den er varm også. Skål. Skål. Nu er vi simpelthen ankommet til Stevns Fort. Stevns Fort, det blev simpelthen bygget i 1956, og så har de simpelthen senere hen lavet museum, og det åbnede her i 2008. Og i 2012, der blev det fredet som nationalt mindesmærke. Hvor kommer I fra hen i landet? Nordrup. Er I herovre på camping, eller? Okay. Ja, vi har noget, der er ferie herovre. Jeg laver fuglehuse. Ja? Ja. Spændende. Hvad er jeres livret? Hvad især? Det er super. Suppe? Ja. Det er lige meget hvilken suppe. Ja. Det er nok det er noget det bedste. Og så en god gulas. Og en rege cocktail. Så går man ikke på el. Måske gør den blød. Ja, måske til sådan noget traditionelt dansk mad. Dækflæsk og persillesovs eller sådan noget, det er altid godt. Det er altid godt, ikke? Ja. Bag i Vietnam, der er rigtig mange steder, sådan flotte natursteder, skove og ting og sager der kan du simpelthen ikke gå hen, fordi der ligger bare miner over det hele. Det er jo helt vildt med nogle af de her tårne her. Prøv at tage den her rigtig store kugle her og se, hvad fanden det er, om det er en radar eller en kæmpe kanon, eller hvad fanden der sker herinde. Nå, det er missiler. Prøv lige at se de missiler her. Det er sådan en bærbar trailer med missiler på, så kan du lige køre dem hen et sted. Prøv lige at se den bunker der. Ja, den ser vild ud. Den ser vild ud. Nysgerrig, hvad sidder du og brygger der? Det er til vipsene. Der var kraftedeme lige en har, der løb forbi os her bag kanonen. Altså, jeg tror det er lyve, men det var der sgu. Det er også svært at finde rundt her, når der er så mange bakker over det hele jo. Ja, og hegn. Ja, hegn og det kan være, indsker. Han har været fanget herinde i et år. Ej, det tror jeg ikke. Eller, ej, men der kan jeg vide, hvordan fandt den egentlig kommer ind, fordi det hele er jo indhegnet. Det er jo det. Ja. Vi står lige her på parkeringspladsen til Koldkrigsmuseet, og hvem står vi med her? Du står med Jørgen Rasmussen nede fra Eskilstrup på Falster. Hvad er der bragt dig herop i dag? Jeg har været en gang tidligere, og så i dag vil jeg gerne herop sammen med mit yngste barnebarn og vores svigersøn. Har du sådan et budskab? Jeg vil sige, husk at kigge på landkortet og lukke øjnene op for alle de her værdier, vi har i vores eget land, som noget af det første, inden man begynder at kigge udenlands. Det er nok det, jeg vil sige til dig. Nu er vi faktisk i Kalbrud her. Det er jo helt vildt, sådan en fin udsigt, der er her. Man kan jo slet ikke forstå, hvor stort det er. Du kunne prøve at filme dernede, hvor der går nogle mennesker. De ligner jo simpelthen bare nogle myrer, der går dernede. Altså, nu går jeg lige bag stenene, men lige om et øjeblik, der kommer de der, og de ligner bare nogle myrer. Jeg vil bare høre, hvor kommer du fra i landet, og hvad hedder du? Jeg hedder Oluf, og jeg kommer fra 82 år Arvand. Jeg ved ikke, om du har haft en is, men hvad er din yndlingstype is? Den eksisterede desværre ikke mere. Det var en gammel gul citron, så du kan sige, fra Rønbjerg. Okay. Den findes ikke mere. Jeg tror, det er fordi den gule farve, den blev forbudt. Hvad med øl? Fordi at, vi kan jo rigtig godt lide at få en specialøl en gang imellem. Hvad er din yndlingsøl? Det er jo nok den blå Royal. Det kunne også godt være en blå Thor, men de ligner jo hinanden. Har du en rigtig god hobby eller en unik ting, som alle mennesker ikke går og laver? Det tror jeg ikke. Morten, hvad er din yndlingsis? Det er sådan Ben & Jerry's, sådan en cookie dough, tror jeg. Ja, okay. Jeg kan godt lide sådan lidt en frisk solbærsuppe. Yndlingsis? Jordbær. Er det 1957? Mojt fint, det må jeg sige. Det er fandme et flot job. Og den har også en lille, det er også sjovt, sådan man åbner kølehjem, så har den en lille lygte og sådan noget der. Tepe rakker,
Du ser os, vi kommer, vi snakker. Vi har tænkt os at køre lidt mod Møen nu, så vi skal over broen der mod Møen. Senere i dag, der skal vi have noget en ølsmagning. Det er Klas' øl. Klas Fuglsangs øl, Blackbird. Vi er jo sådan lidt ølentusiaster. Sådan en specialøl kan vi godt lide. Hvad har du yndlingsøl? Typilsner. En musikgenre. Jamen, det er jo noget gammel rock. Dr. Hook. Åh, for fanden. Ja, ja. Ja, ja. Der kender jeg faktisk på sangen Only 16 og ja, ja. Sylvia's Mother. Rigtig gode klassikere. Ja, det er rigtig fint. Dem bliver man aldrig for gammel til at høre, det kan jeg godt love dig. Mit navn er Jesper. Vi er hernede på ferie nede i Kindvig Havn. Omkring Kindvig Havn, og så har vi lige taget en tur herned til Kalvehave. Lige høre, har du sådan en bestemt dansk ret, du godt kan lide at lave? Eller bare livret? Ja, yeah, hvad? Altså i øjeblikket er det kartofler, vil jeg sige. Faktisk noget så simpelt som steamet, dampede kartofler med citron henover. Det skaber bare sådan helt friskhed, fordi kartoflerne er også bare så dejlige i øjeblikket. Hvad? En sidste en, hvis du har et budskab, du kan fortælle til Danmark, lige at slappe af eller et eller andet. Vær mere kærlig. Lad være med at være så firkantet hele tiden. Vi er alle sammen mennesker i sidste ende. Det er ligegyldigt, om du er høj, lav, hvilken hudfarve du har, hvilken overbevisning du har. Der skal være plads til alt og andet. Det er sådan en fin holdning at have. Jeg synes sgu, han var fin, ham vi interviewede nede ved, ikke ham, der malede båd, eller ham, der havde en båd, men ham der, ham for Holte der. Ja. Han var en sjov gut, men han var griner, han var nice på en eller anden måde, han var sød, ikke? Altså. Jo, bestemt meget sød. Nu er vi simpelthen ankommet til en rigtig fin gemt perle her nede mod, det er syd, det er nede mod Vordingborg i hvert fald, men en rigtig fin, lækkert feriehotel. Eller det var det i hvert fald for 25 år siden. Har lugtet lidt af skimmelsvamp, hva'? Ah, det tror jeg sgu også, der er. Jeg er faktisk ikke i tvivl om. Der er holdt nogle vilde rave-parties herinde, det er 100. Pas på. Ej, prøv at se den der gren, der bare hænger der. Ja. Den er lidt scary, den der. Ja, den er lidt scary. Nej. Op ad trappen? Ja, nå ja, der er sgu da en trap her. Ja. Der er fandme meget glas her, der er smadret. Jeg er sgu lidt ærgerlig, at det er så smadret, ikke? Tænk, hvis det kunne få lov til at stå helt alene i forfald, så ville det se meget federe ud, jo. Alle døre og træet har det heller ikke så godt. Og der ligger en dør her. Ej, prøv at se loftet her. Naturen fuldstændig har taget over lige så stille. Det er ikke dumt. Det går godt. Det er muligt, det er blevet lavet med asbest i sin tid. Ja. Hov, 1975, Morten. Det er mig. 1975. Ej, hvad er det? Fuck, det der toilet. Ej, der er toiletpapir også i. Hov, der skal vi ned. Vi skal derned. Hallo. Gammel komfur. Nej, der har vi ikke været før her. Jo, med den der. Nej, her har vi ikke været før. Se. Jeg kan mærke mine lunger nu, så jeg tænker ikke, at jeg kommer mega lang tid. Rimelig klamt herinde. Det var så alt for det smadrede ferieresort. Jeg tænker ikke, vi skal se mere, fordi vi kan godt mærke, at der er rigtig tung luft derinde, og det er nok ikke helt sundt at være derinde for lang tid ad gang. Vi har været der i kvarter, 20 minutter. Vi skal nok ikke være længere. Kan lige fusen. Oj. Det er lidt lettere at bede om tilgivelse, end bede om lov nogle gange. Ja. Yeah. Ja, vi må ikke rigtig kampere her, men jeg synes, vi gør det lidt alligevel. Vi snakkede lige med to, som kom fra Møen, og de var sådan, det tror jeg godt, I kan. Nu må vi se, hvad der sker. Vi skal til at lave noget mad. Vi har haft en formidabel rakkeraften, eller rakkerdag. Rigtig god dag, ja. Rigtig god dag. Mødte nogle sjove typer og været nogle forskellige steder. Velkommen til Ølsmagning. Ølsmagning. Hvad er det, vi har fået skaffet, André? Blackbird Fuglsangbryggen. Og det er en sønderjysk øl. Altså, vi tænkte lige, at vi skulle prøve at review brygmesterens øl. Ja, det synes jeg, vi skal gøre. Det er sådan en lille krabat her.
Og det var Blackbird. Ja, det er en Blackbird Classic. Den ligger midt imellem sød og bitter, ja, og midt imellem let og kraftig. Skal vi sige fra 1 til 10, eller 1 til 5? 1 til 5. Se, det er faktisk ikke en ringe bryg. Jeg tror virkelig, den er god til noget kød og kartoffel. Ej, det tror jeg fandme også. Jeg tror, Klaas, du har sgu gjort det godt. Jeg vil gerne give den 3,5 ud af 5. Men det her, det er en øl. Det er en craft beer, som du skal have til noget kød, synes jeg. Ja. Jeg vil give den, 4,2. 4,2? 4,2, fordi den kan sgu et eller andet. Så den er oppe i den høje ende. Jamen, tak for i dag. Tak for i dag. Skål. Skål for fanden. Skål i fuglsang.